Der er stadig danskere, der blaffer, når de skal rundt her i landet. Men den blaffer, som vores reporter Rasmus Benson mødte på sin vej forleden, overraskede alligevel en hel del, for hun viste sig at være en kende kræsen i sit bilvalg. Det er sådan en helt almindelig eftermiddag, og så ser man en blaffer med et skilt. Men der står hverken Vejle eller Aalborg. Derimod har pigen skrevet, at hun kun kører med Peugeot. Er blafferne nu blevet kræsne i deres bilvalg? Hvor skal du hen? Jeg skal ikke nogen steder hen. Det er reklame for Peugeot. Hvad for noget? En blaffer, der ikke vil med, fordi hun er en reklame for et bilfirma. Der er mange, der sådan lige kigger en ekstra gang, når de kører forbi og smiler. Men der er også mange, hvor man bare tænker, man kan se i hovedet på, man tænker, hvad fanden sker der her? Ja, lige præcis. Det tænkte jeg også. Jeg tror måske, der er nogen, der tænker sådan, at det er en kræsen blaffer. Kører kun med Peugeot. Og det er lige det, der er meningen. Vi kører til Peugeot Danmark, og de indrømmer, at de står bag den utraditionelle kampagne med blaffer rundt i hele landet. Det går ud på at overraske vores kunder, Peugeot-ejerne i Danmark. Simpelthen give dem en overraskelse, en anderledes form for markedsføring end den traditionelle markedsføring, man ser i bilbranchen i dag i Danmark. Reklamebyrået bag kalder det guerilla-marketing. Regner I med, at det her det er noget, der kan øge omsætningen hos Peugeot? Jamen, det tror vi jo på i sidste ende. Og da blafferen ikke vil ud at køre, ja, så er der nok en chance for, at hun står samme sted i morgen. Der står 16 blaffer rundt om i landet, indtil kampagnen slutter i næste uge.